Mit navn er Anders Bruun, jeg er bestyrelsesformand i Interdan Holding AS og tredje generation af stifteren af selskabet. Mit navn er Maria Bruun Lander, og jeg sidder i dag som administrerende direktør i Interdan Holding. Det er en gammel idé, en gammel lyst, jeg har haft til at hylde automobilet. Lige om lidt så står vi over for at have batteridrevne biler og anden elektricitet i biler. Og der synes jeg ligesom, man går igennem et paradigmeskifte, som jeg synes, vi gerne vil sikre, at man ikke glemmer de gamle biler. Stedet her, både med de gamle fine ejendomme og den tilhørende park, der er bagvedliggende, kan være med til at realisere en hel masse af de drømme, vi har for at få skabt et classic carhouse. Ja, så her i den gamle Landbrugsmuseums ejendom, der kommer vi til at lave et bilmuseum. Fine biler, som vi enten køber eller låner os til rundt omkring på kloden. Vi gik og tumlede lidt med idéerne. Vi har været rundt og kigge på forskellige ejendomme, forskellige steder i København og andre steder. Men lige pludselig så kom den her ejendom til salg. Så var vi op og kigge på den og faldt totalt for den med det samme. Første gang vi var i huset her, der var vi alle sammen dybt begejstret, men også en lille snært bekymret. Vi kunne godt se, at det var et sted, der kræver en hel masse indsats, om man vil. Det er nogle ejendomme, som har stået tomme igennem en lang periode. Men da vi lige sådan fik sundet os på det, så tror jeg i hvert fald, at jeg fik tabt mit hjerte lidt til stedet. Den er super velegnet til det, også fordi den har den her smukke gamle arkitektur, som vi kører smukke gamle biler ind i. Udover bilmuseum, så er det vores drøm at få skabt det her oplevelsessted. Det betyder et sted, hvor der er levende og kommer masser af folk med forskellige intentioner og hensigter. Og det vil være et sted, hvor man ikke kun har den bærende element af passionen for bilerne, men simpelthen vil elske at komme her også bare for en søndagsbrunch, eller når man skal holde sine familiearrangementer eller produktlanceringer, hvad det kunne være. Det er en stor passion, og vi glæder os sådan over det hver dag. Og vi kan næsten ikke vente. Jeg siger dig, at gulvtæppet derhjemme, det er slidt ned. Lugen er væk. Jeg er utålmodig som bare pokker. Processen de næste 2 år kommer til at være, forventer jeg, intensiv. Det skal have lidt kærlighed. Fra day one af har det været fuld speed fremad. Der skal bygges, der skal renoveres, der skal laves avn, der skal laves hele det her oplevelsesunivers. Det er ret omfattende. Det er 2 år af frygtelig længe. Det her projekt og Classic Carhouse er på mange måder et DNA-projekt for os. Det er en levendegørelse af vores historie, vores DNA og vores værdier. Vi har været en spiller på markedet med biler og transport igennem mere end 100 år. Og vi synes, at der er behov for, at vi ligesom giver noget igen. Og ikke mindst til Lyngby og Lyngbys borgere, som er vigtig for os, fordi at det er vores rodfæstede sted helt tilbage fra 1940'erne. Så det er vigtigt for os. Jeg synes, at bevare historie er rigtig vigtigt. Få noget gjort bragt til live, sikre bevarelse af en kulturarv. På mange måder så bandt det rigtig fint sammen med mange af de idéer og hele det værdigrundlag, som Interdan er bygget på. Vi har fået stablet det her på benene, faktisk lidt i ære til vores gamle far fra KB Bruun. Han ligger ude på Lyngby Park Kirkegård, og når jeg altid går derud, så kan jeg høre klapsalver. Han glæder sig voldsomt meget over det her, er jeg sikker på. Og hvis han havde levet, så ville han have rystet på hovedet, og så Anders stod ikke rigtig klog, men det er godt nok spændende. Jeg glæder mig sådan til at kunne invitere alle mennesker til at komme op og se, hvordan de fine gamle biler ser ud. Folk skal gå herfra med et stort smil på læben.